Ja, der er styr på det hele, det ved du. Ja, selvfølgelig, lige præcis, det er John jo. Hvad for noget? Vi skal til luk. Jamen, jeg har lige købt en ny motorsav. Ja, jeg er vel halvdelen skoven. Ja, lige præcis. Var den fredet? John! Jeg har fanget Taliban! Hvem er du? Og hvad laver du her? Jeg hedder Mathias. Jeg skal arbejde her lidt. Mathias? Hvad er Mathias? Du er ham der militærnægteren. Hvad er en militærnægter? Det er en lille bøssekælt, der ikke tør at skyde med rigtige våben. Er du bøsse eller hvad? Ej, hvad fanden altså. Du skal ikke penetrere og drømme om at stikke noget i nogen, vel? Velkommen til, Mathias. Velkommen til skoven, da. Det her, du ser her, ikke også? Det er Bjarke. Han er ansvar for dyrebestanden. Det er nemlig jer, Bjarke. Det derovre, det er Solbjørn. Hun spejder. Godt i gang, du. Det er ikke også, det er John. Skovfod. Jeg er skoven. Bjarke, kan du lige gå ud og finde nogle dyr, du kan lege med eller et eller andet, du? Solbjørn, ud og lave et rigtigt bål. Mathias, jeg skal vise dig noget, du. Nu skal fandme se her, Mathias. Ved du hvad? Den her, den er jeg bare så glad for at vise dig. Den er så kraftfuld, og den er helt nød, du. Den her, ikke også? Det er motorsaven Sports Royce. Den er så kraftfuld, at den simpelthen kan skære en hest midt over, du. Jeg er fandme nødt til at vise dig nu, Mathias. Jeg bliver helt... Hold for satan der!